Goddag og velkommen. Mit navn det er professor Rehabilitatus. Vi skal snakke om rehabilitering. Rehabilitering. Formålet med rehabilitering er overordnet at sikre, at borgere med tabte færdigheder får den maksimale livskvalitet. Når vi snakker rehabilitering, er det vigtigt, at forløbet er tilpasset den enkelte borger. Kun derigennem kan rehabiliteringsforløbet give et meningsfyldt liv for patienten eller borgeren. Der er udarbejdet noget, der hedder en hvid bog, som omhandler rehabilitering i Danmark. I den står der, rehabilitering er en målrettet, tidsbestemt samarbejdsproces imellem en borger, pårørende og fagfolk. Formålet er, at borgeren, som har eller er i risiko for at få betydelige begrænsninger i sin fysiske og psykiske eller sin sociale funktionsniveau, opnår et selvstændigt og meningsfyldt liv. Rehabilitering baseres på hele borgerens livssituation og beslutninger og består af en koordineret, sammenhængende og vidensbaseret indsats. Når sygeplejersken i samarbejde med andre faggrupper opstarter et rehabiliteringsforløb, ja, så har man en holistisk tilgang. Det vil sige, der er ligelig fordeling mellem det humanvidenskabelige og det naturvidenskabelige perspektiv. For en sygeplejerske, hun skal kunne varetage et rehabiliteringsforløb, skal hun være omstillingsparat. For det er jo borgeren, der har lige så meget skulle have sagt omkring rehabilitering, som det er fagfolk. Altså medbestemmelse og selvbestemmelse. Jeg stiller nu om til en sygeplejerske, der har med Rita at gøre. Farvel. Rita, må jeg komme ind? Det er sygeplejerskebande. Øjeblik. Hej. Goddag, Rita. Hej. Hvordan har du det i dag? Jeg har lidt ondt, du ved. Det var da ikke så godt. Nej. Men vi skal jo gjort noget ved det. Og derfor så skal vi have opstartet et rehabiliteringsforløb. Hvad er dine tanker omkring sådan et forløb? Altså, det der rehabilitering, det er jo fint nok, men jeg tror ikke, det kan gøre så meget ved min ryg. Jeg har jo ondt. Altså, så som udgangspunkt skal det her forløb sættes i gang, for at du kan finde en tilværelse, der er acceptabel for dig, og giver et meningsfyldt liv på baggrund af de vilkår, du har nu. Altså, lige nu der er det bare svært at se, hvor langt jeg kan komme, og hvor det her rehabilitering skal ende henne, for jeg har altså ondt. Altså, du skal ende med at genvinde og bibeholde den bedst mulige funktionsevne igen. Altså, jeg kan slet ikke se, hvordan jeg skal nå det her til, men altså, jeg bliver nødt til at stole på, hvad I snakker om. Jeg er bare så ked af det, og ked af smerterne afholder mig fra arbejde, og min fritidsinteresse og min folkedans. Jeg elsker folkedans, og jeg elsker altså også at være derhenne, fordi det er jo det, jeg har med sociale netværk. Det kan jeg godt forstå. Men jeg kan desværre ikke love dig, at du kommer til at danse folkedans igen. Men vi kunne sætte det som et langsigtet mål, og dermed lave eksempelvis 3 kortsigtede mål for at nå dertil. Altså, det kunne være rigtig godt. Sådan noget med nogle mål, sådan så jeg også føler, at der er noget succes. Det tror jeg også, det vil være rigtig godt for dig at opleve små succeser, som kan holde motivationen oppe til både at arbejde med fysioterapeuten og med andre faggrupper, der hjælper dig i det her forløb. Det tror jeg altså også, fordi jeg har været sygemeldt i en måned nu, og altså, jeg giver fysioterapeuten en ny chance, og vi skal træne sammen rigtig meget de næste 4 måneder, og så kan det jo godt være, at jeg går til folkedans om 4 måneder igen, når jeg er færdig med min træning. Ja, vi kan godt lave dit langsigtede mål efter fysioterapeutens forløb. Men lad os starte med at lave de kortsigtede mål. Hvad kunne du forestille dig, at dit første kortsigtede mål kunne være? Altså, det er jo svært i den første måned her, der vil jeg jo nok stadigvæk være meget plaget af mine smerter, men altså, jeg vil så gerne komme ud og gå en tur. Måske bare et par gange om ugen, en lille tur. Kunne sådan noget være mit mål? Det lyder rigtig fint, så længe du ikke presser dig selv for hårdt. Jeg har et forslag til dit næste kortsigtede mål. Hvad er det? Jamen, hvad siger du til, at jeg i starten af 2. måned får tilknyttet en diætist, som kan hjælpe dig med dine madvaner
og en livsstil, som du vil kunne acceptere, indtil du kan motionere igen? Altså, jeg har jo taget på 15 kilo, men det er jo fordi min ryg begynder at gøre ondt, så jamen, det vil nok være dejligt nok at få noget inspiration til en sund livsstil, og altså, det vil være dejligt, hvis jeg kunne tabe mig, selvom jeg ikke kan dyrke motion på samme måde mere. Det vil være rigtig dejligt. Ja, jamen så laver jeg en aftale med diætisten, og hun kommer og besøger dig om en måned, hvis du til den tid stadigvæk har lyst til det. Ej, det vil jeg glæde mig til. Altså, jeg håber sådan, at jeg bare kan have fuld fart på, og mega meget gang i motivationen. Det vil bare være så dejligt. Jamen, det synes jeg, det er det, vi gør så. Ja. Hvad synes du, at det tredje kortsigtede mål skal være? Altså, jeg synes, det ville være rigtig, rigtig dejligt, hvis jeg kunne danse folkedans. Altså bare komme afsted, måske bare 10 minutter om ugen til start med, så kunne jeg sådan trappe det op af. Det ville altså være dejligt at komme afsted og se de andre. Jamen, det synes jeg, det er en god idé. Og hvis fysioterapeuten kan stå inden for det, og du selv er parat på det tidspunkt, så vil det være rigtig fint, og du stadigvæk kan ses med din omgangskreds i klubben. Ej, det kunne være så smadret dejligt. Det kunne bare være dejligt, det kunne. Jamen, nu har du sagt, at du gerne vil i gang med folkedans igen. Men har du overvejet andre interesser? Hvis nu det viser sig, at din ryg ikke kan holde til at danse folkedans mere? Altså, jeg vil faktisk være rigtig, rigtig ked af ikke at gå til folkedans. Det vil jeg bare lige sige. Men altså, der var en gang, jeg gik til sådan noget vandaerobic. Og altså, det var også rigtig fint, og det kunne jeg, eller hvad måske, eller... Ja. Behøver det være nu, vi lige skal snakke om det? Eller kan det vente, eller? Det kan godt vente. Men altså, vi taler jo løbende ved, og så evaluerer vi på dine kortsigtede mål en gang om måneden. Og så må vi se, hvordan det går til den tid. Ja. Og hvordan du føler, du har nået, og hvordan du selv føler, det går. Ja. Og til den tid, så må vi jo håbe på, at du er godt på vej til at genvinde og opretholde et funktionsniveau, som du selv kan acceptere. Og et funktionsniveau, som dermed giver dig et liv, der er meningsfyldt, og giver dig livskvalitet i hverdagen. Ej, det lyder godt. Mange tak for hjælpen. Jeg glæder mig til, at vi skal snakkes ved om en måned. Altså, og jeg håber godt nok, at det går, som vi har sat vores mål op. Altså, jeg håber virkelig godt nok, at jeg kan leve op til det. Jeg tror på det nu. Jamen, det håber jeg også. Jamen, tak for i dag, så Rita. Jamen, selv tak. Og vi ses snart igen. Hej, vi ses. Hej. Hej.